alle sammen, og hjertelig velkommen til den her video. I dag har vi en gæst med på kanalen. Hun har aldrig været her før. Kan du fortælle dig lidt om dig selv? Jeg hedder Isabella. Jeg er 9 år gammel. Ja, og hun går i min klasse. Og i dag skal vi lave en challenge, hvor hvis nu at det var Isabella, der havde bind for øjnene, og så skal vi ud og finde noget i køleskabet. Det har vi selvfølgelig en hjælper til. Jeg kan lave en for fri. Hej, jeg er storsøster. Til Sofia. Og så når man har fundet det, så skal man have blindfold, og så har man en ske hver, og så giver man den i munden, og så hvis nu, at man spytter det ud, så får man ikke nogen af de her point. Og hvis man ikke kan gætte det, så får man heller ikke nogen point, men hvis man godt kan gætte det, og man sluger det, så får man et point. Okay. Og jeg synes helt klart, at gæsten skal starte. Ej! Fordi så ved hun bare. Okay. Jeg håber på, at hun finder noget lækkert til hende. Okay. Og vi har også noget vand. Ej, jeg siger til, hvis jeg kommer til at kigge i foran. Ja, så kan hun få lige lidt på. Og som sagt, jeg sagde, at hun skulle have noget Nutella, fordi så skulle det have lidt lækkert. Så jeg håber, hun vil have noget lækkert til mig. Okay, så vi skal lige teste, om hun kan se. Hvor mange fingre har jeg her? 2. Nej, hvor mange fingre har jeg her? Jeg skal lige tænke. 5. Nej. Okay, vi har testet, at hun ikke kan se. Jeg havde 5 i starten, men nu havde jeg 2. Ej, jeg tør ikke. Må jeg godt bare spise lidt af det? Jo. Må jeg godt få mere af det? Nutella? Ej, hvor smagte det godt. Må jeg godt tage det billede af? Ja. Hvad er det? Det er Nutella. Så får hun et point. 1-0. Nu er det min tur til at have bind på. Ja. Hvor er bindet? Godt. Så det kan jeg da godt gøre selv. Okay, Isabella har valgt, at jeg skal give hende vingummier. Så er det helt. Hvad er det? Det er min gummi. Ja. Det kunne være mærke. Så hun fik et point. Like for part 2.